Her er præsentationen om pagtstanken af Signe, Rebecca, Katrine og Emilia. Først så er der noget om, hvad sammenhængen mellem jødedom og kristendom er, og hvilken betydning pagtstanken har for de to religioner. Og pagtstanken den handler simpelthen om forholdet mellem Gud og folket. Og i Det Gamle Testamente, der er folket jøderne. Det vil sige, den første pagt mellem Gud og folket er gennem Abraham, hvor han lover, at han så vil omskære alle hans sønner, hvorimod Gud så vil gøre jøderne til hans særligt udvalgte folk. Og i en anden pagt, der indgås en pagt mellem Gud og folket gennem Moses, hvor de ligesom får den her grundlov i form af de 10 bud, som for jøderne bliver et sæt leveregler. Og det gør også, at jøderne de føler sig specielt udvalgt på grund af deres roller i Det Gamle Testamente og pagten mellem Gud og deres folk. Ja, pagtstanken kommer til udtryk i Det Gamle Testamente, blandt andet i pagten i Første Mosebog. Den første pagt, der indgår Gud med Abraham, som kalder ham Abraham. Og i den forbindelse er der et citat: "Jeg opretter min pagt med dig og dine efterkommere i slægt efter slægt, en evig pagt." Altså Abrahams folk og efterkommere, alle i hans hus, skal omskæres 8 dage gammel som et symbol på pagten mellem Gud og dem. Gud lover dem at give dem evig ejendom, at Abraham skal være fader til mængde folkeslag, og konger skal nedstamme fra ham. Gud vil give ham og efterkommer hele Kanaan, den der så ikke omskæres, bryder pagten og udryddes fra folket. Så er der pagten i 2. Mosebog. Det er så her, hvor Herren stiger ned for Sinais bjerg og taler til Moses, og så giver ham de 10 bud. Og hvis de så adlyder og holder pagten, skal folket være Guds ejendom og tilhøre Gud og være et helligt folk for Gud. Og de 10 bud lyder så: "Jeg er Herren, din Gud, som førte dig ud af Egypten af trællehuset. Du må ikke have andre guder end mig. Du må ikke bruge Herren, din Guds navn, til løgn. Husk sabbatdagen og hold den hellig. Er din far og din mor. Du må ikke begå drab. Du må ikke bryde et ægteskab. Du må ikke stjæle. Du må ikke vidne falsk mod din næste. Du må ikke begære din næstes hus. Du må ikke begære din næstes hustru, hans træl eller trælkvinde, hans okse, æsel eller noget som helst af din næstes ejendom." Og pagtstanken i Det Nye Testamente, det er en pagt mellem Gud og hele menneskeheden, og den opstår så gennem Jesus, hvor hele menneskeheden opnår en frelse gennem Jesus og Jesus selvopoffrelse på korset. Og derved der har vi også ritualet nadveren, hvor vi ligesom får Gud, der kommer til at bo i os og ligesom renser os efter at fordi Jesus ligesom har taget synderne på sig dengang på korset. Så det vil sige, at vi indtager det, altså vi modtager Jesus gennem nadveren, betyder også, at vi modtager syndernes forladelse og får et ret forhold til Gud gennem nadveren. Ja, altså den nye pagt i Det Nye Testamente adskillede jødedommen fra kristendommen, da den nye pagt er indgået med Jesus, hvem jøderne så ikke anser for at være frelser. Jøderne tror altså ikke på den nye pagt, fordi Jesus ikke levede op til kravene om den stærke kongeskikkelse, som David kong var. Altså jøderne venter stadig på Messias. Og så her opstod kristendommen, da de så troede, at Jesus var Messias. Ja, og så har vi, hvilken virkningshistorie, som pagttanken har haft. Der findes et bredt spektrum af forskellige grundholdninger inden for kristendommen, og Bibelen den kan tolkes på mange forskellige måder. Og det medfører, at der er forskellige gudssyn og menneskesyn og verdenssyn. Og vi vil til udgangspunkt i den forskel, der er på, hvordan man for eksempel tolker naturkatastrofer. Den konservative amerikanske tv-prædikant Pat Robertson, han repræsenterer et højere ekstremistisk kristent synspunkt. Og han har antydet, at haitianerne selv var skyld i det jordskælv, som var på Haiti i 2010, fordi de indgik i en pagt med djævlen i 1791, hvor nogle voodoo-præster ofrede en gris og drak dens blod for at sikre djævlens hjælp til at fri dem fra franskmændene, for så til gengæld at skulle tjene djævlen i de næste 200 år. Og franskmændene blev så slået tilbage, og Haiti blev en uafhængig nation. Men selvom 80% af Haitis befolkning de siges at være kristne, så vurderes det, at halvdelen cirka stadig dyrker troen på voodoo. Så Pat Robertson han pointerer altså, at alt det her påkaldt Guds vrede,
og at Haiti siden 1791, hvor de indgik den der pagt med djævlen, har været ramt af en masse uheld. Så han tror ikke på den nye pagt, og tror derfor, at Gud straffer de mennesker som synder. Og hans holdninger, de underbygges i det gamle testamente, hvor der står, for hvad et menneske end sår, det skal han også høste, i Galaterne 6, 7-8. Og det er altså, når vi træffer nogle dårlige valg, så får det dårlige følger. Og andre eksempler er syndefaldet og de 10 plager i Egypten og syndfloden og sådan noget. Men den danske Kim Thomasen fra Indre Mission, han giver så i et blogindlæg udtryk for nogle holdninger, der er i modstrid med Pat Robertson. Han skriver blandt andet, vi lever ikke i den gamle pagt, hvor Gud straffer nationer og mennesker efter deres synder. Hvis Gud skulle straffe alle nationer eller mennesker for deres synder, ville hele verden gå under nu her. Så han henviser altså til Bibelen, hvor der står, at Jesus ligesom betalte prisen for alle menneskernes synder på korset, for at Gud skulle kunne forsones med alle menneskerne. Så han tror på den nye pagt mellem Gud og hele menneskeheden via Jesus, og mener altså ikke, at Gud er ophavsmand til naturkatastrofer eller lidelser, og tolker ikke jordskælvet som en straf fra Gud mod haitianerne.